Hej. Niklas laver introen. Hej og velkommen til episode 6, og Lukas er gået i gang med huset, og jeg er i gang med at klippe får. Jeg kommer ud og hjælper. Ja, der er nogle af dem, der er blevet væk. Jeg er faktisk i gang med at lave et køkken. Ja, han er i gang med at lave køkkenet, ja. Oh my god, du spiser som en hjemløs. Jeg ved godt, jeg også klipper sorte, men... Undskyld. Ja. Der er altså nogle af vores får, der er blevet væk. Der er rigtig mange. Hvad skal vi gøre med det? Intet. Det er jo fint. Altså, det er mange af dem er sorte. Det er det, du mener, ikke? Der er en sort og en hvid, som der er derhenne nu. Nej, det er bare fordi, de despawner. Nå. Spis nu som hjemløs igen. What? Hvad sker der for min computer? Nej, nogle gange står den bare ud i luften. Måske er det fordi, du trykker på den der touchpad, fordi du ligesom... Nej, men det er mærkeligt, det gør jeg ikke. Fordi så når jeg endelig gør det, så gider den ikke. Skal så være vinduer her? Der var engang en gammel mand, som så et levende dyr. Han råbte det til sin mormor. Hun kom spurtende. Hun løb som en snegl. Hun var hurtig, men ikke rigtigt, nej. For en snegl er ikke hurtig. Haha, hvor er jeg sjov. Da, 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 da. Vi mangler kun et sort uld. Spis. Her var det jo. Nå, vores hus begynder stille og roligt lige noget. Ja, jeg sidder lige og drikker lidt hyldeblomst sodavand. Når du sender den på ikke peaceful. Ja, det gør jeg nu. Det options. Det er for til. Normalt, jeg vil rådes til vi sover. Fordi vi er slet ikke klar på mad og sådan noget. Så vi skynder at komme. Haha. Har du kopieret det? Nej, jeg kan bare... Ja. Jeg har det klar til hver gang vi sover. Haha, dø. Oh my god, nu begynder jeg bare med smadre over det hele, mand. Nej, Niklas, vi skal koge det der. Nå ja. Sådan der. Jeg går ud på grisejagt, vil du med? Ja, de skal dø, men ikke køer, nej. Enderman, skal prøve at tage den? Jeg tager den. Bare lad være, jeg tager den. Nu kiggede du på den, ikke? Nej, jeg kiggede på den. Hvor er det andet for? Ja, det dør jeg. Hjælp. Tag den. Oh my god. Enderman. Ja, jeg fik den. Men sådan. Nej, der er 3, der spawner lige præcis. Altså, hvad mener du? Der er 3, der spawner lige præcis, da jeg gik ind, så jeg bukket tilbage. Så jeg ved ikke, om der ligger en ender på. Nej, det gør det ikke. Inde i træet? Nej, det kunne være. Nej, du skulle se det på video. Det er den træet. Den kom lige, da jeg dræbte Endermanen. Nej, nu har den det der til. Okay, jeg har noget mad til dig. Jeg har også noget. Altså noget kogt? Nej. Æble. Jeg ved, hvor de spawner. De spawner henne i... hvis du bare følger vores sti.
Spawner det der? Mm. Spis min får. Der er spawnet et gigatræ. Er der? Ja, sådan virkelig flot gigatræ. Sådan lige foran, inden man kommer Ja, jeg tror, at jeg kan se det. Downloaded terrain. Det er sådan lidt irriterende. Come on. Come on. Jeg går og klipper. Intet mad i nærheden. Vi dør for groft. Hvorfor? Nej, det er bare, hvis der ikke er noget mad. Okay, vi mangler kun ét sort uld. Der var noget, jeg helt glemte. Hvad? Noget sejt. Hvad? Noget sejt. Hvad er det? Noget sejt. Okay. Ja, det er meget sejt. Ja, det er virkelig sejt. Everybody sing a song. Du har ikke en boner, vel? Jeg har fundet nogle sugar canes. Dem tager jeg bare. Så der. Nej, fordi der er ikke nogen skeletons, Niklas. Det har der ikke været indtil videre. Vi har jo ikke rådet en nat endnu. Ja. Mad. Masser af mad. Yay. Virkelig meget mad, faktisk. Det er bare en masse Vi kyllinger. mangler 1 sort og 2 hvid uld. Okay, jeg har 3 hvid. Det er fint, så mangler kun 1 sort. Okay, vi skal bare have Og en det ene kan vi jo bare gøre sort. Ja, vi skal bare have en blæksprutte. Okay, jeg finder alle mulige madingredienser. Spiser du lige, når du går ned? Nej, det var faktisk ikke dig. Jo, boner! Ja, jeg fandt boner! Nej, det er for sent nu. Hvorfor? Jeg skulle lave noget uld hvidt. Nå. Okay, jeg har fået noget sorte uld. Okay, du er hjemme, ikke? Jo, næsten. Skal jeg lige miste alle mine ting? Hvorfor? Jeg snød det. Jeg har stadig alle mine ting, bare roligt. Igen. Nå. Ja, vi mangler bare. Ja, nu er vi færdige Med hvad? med køkkenet. Har du lavet hele gulvet? Ja. Okay. Jeg tjekker lige på nogle af de her ingredients på alt muligt. Her vi har Kylling! skal vi have... Okay, vi laver lige det her. Okay, du har vel ikke tilfældigvis noget mere cobblestone, vel? Hvor meget skal du bruge? En stack. Jeg har kun 1 stykke. Ned ad min. Ja. Jeg har faktisk ikke engang en ordentlig pickaxe. Jeg har kun en træpickaxe. Jeg tror lige, Hvor meget jeg sagde gør du skal bruge? bare 32 en stack. Bare sådan lidt. Indtil din... Hvad så meget er der tilbage i din pickaxe? Jeg har 3 pickaxes sten. Nå, okay. Jeg er bare lidt... Bare skaff så meget, du har lyst til sådan. Men det skal heller ikke være det så rigtig meget. Hvor meget har du egentlig filmet? Oh my god, den slutter om 10 sekunder. Vi ses YouTube. Tak fordi I gad kigge med. Hej hej. Jeg kan